What the fuck? Thank you. Bye! I'm a what the fuck? What the fuck? Hvordan fanden endte jeg her? What the fuck is going on? Nå, nu er jeg ved at være der. Christian, du hænger en meter over jorden! Kasper! Vil du ikke godt please hjælp mig? Det er så langt ned, jeg kan ikke! Jeg er bange! Åh, oh, Kasper! Hvor er jeg glad for at se dig! Fuck dig, jeg langt op, mig! Ved du hvad? Nå, okay, jeg er bare slip. Jeg er bange! Slip nu for helvede! Ah! Se, hvor var det svært. Hej alle sammen, og velkommen. Det er også ikke en hvor fanden sidder jeg ved et bord? Jesus fucking Christ! Nu er jeg kraftedeme ved at være træt af fucking væg, mand! Nå, nu er jeg helt ved væggen igen. Okay, vi prøver lige en gang til. Hej alle sammen, og velkommen til RC-kanalen, og nu sidder jeg på bordet igen. Åh, jeg kunne virkelig godt en stor fed frankfurter. Wow! What the fuck? Please, fanden i helvede! Lad mig nu bare få den pølse! Hvad fuck fejler jeg? Holy fucking Jesus! Kasper, er du okay? Tip-top. Skal du penetrere os? Det er da ikke, jeg skal sige. Nå, jeg skal jo trykke på en knap. Kasper! Hvad fanden er det? For helvede!